Mens det her blå stags her, det er der, så har jeg en masse buffer i jeres elektroforæsekar. Dem tager I elektroforæsekarne altså ud af stegt på strømforsyningen, og så smider I simpelthen elektroforæsebufferen ud i vasken, væk med dig. Så I hælder det simpelthen ud. Hvis sengen er i, så tager I selvfølgelig sengen ud først. Ikke? Ja. Er I med på det? Hallo, skal den her ikke tages af eller sådan noget? Jo, vi kan bare lige lade stå lige her. Hvad var det egentlig nu lige, man skulle gøre med, når du havde det? Det er svært. Det er godt. Ja, det går meget. Hallo, gør det noget, så I kan få hele farven ud? Nej, vi skifter bare vand, så. Kan vi så vippe dem igen? Ja, du måske munden fra gerne. 20 minutter. 20 minutter? Det her ord, jeg gør, det er to yderste. Det er fra sådan gerningsstedet, jeg gør. Det er den, vi skal matche med. Og så har vi, så er der to for den første gerningsmand, og to for den næste gerningsmand. Og der kan vi se, den første, den passer jo, men det gør den næste ikke. Men det gør den her. Og der ligger to på hver streg nedad, men de ligger nede i det her. Det kunne være rigtigt.